Og så fik vi sat starten i gang her. Rigtig godt for start, selv er så favorit på banen. Nummer 4, William Birk, helt op i 22-2 lige nu. Efterfulgt af ham har vi på banen nummer 5, inden på Dødlind, op i 21-5. Høj krop, det går stærkt her, mine damer og herrer. Begge to over 21 også. Vi ser banen 3, William kravler lige nu på fjerdepladsen. Det går rigtig, rigtig stærkt det her. Banen 4, William Birk lige nu. Holder den over 20. Og så banen nummer 5, inden på Dødlind, holder den over 20. Det kunne godt gøre, at vi rigtig tæt der. Magnus Simonsen, den har bygget på nu, mine damer og herrer. Magnus Simonsen kommer nu! William Birk kommer nu! William Birk og Magnus Simonsen!